Hvis vi solgte vand på flaske, så ville det sende et forkert signal, når vi gerne vil arbejde seriøst med bæredygtighed på vores festival. Så det, at man kan gå hen og tappe sit eget vand, det synes vi er et vigtigt signal i vores overordnede strategi. Mit navn er Martin Tim, og jeg er partner og bæredygtighedsansvarlig. Når man som Northside Festival har en ambition om at arbejde mere bæredygtigt, så er det inden for en masse områder. Og et af dem er selvfølgelig på den ene side vand, men på den anden side også plastik. Og derfor besluttede vi for nogle år siden at tage plastikflaskerne væk. Og når vi indgår et samarbejde med BWT, så handler det jo blandt andet om at give vores publikum, vores artister og vores crew en god oplevelse, når de skal have frisk drikkevand i løbet af dagen. Jamen, jeg hedder Mads Jørgensen, og jeg er salgsdirektør i BWT. En event som Northside er jo et udstillingsvindue for alle mulige forskellige grønne løsninger. Og en af de løsninger, det er vores løsninger med vores filtreret vand, hvor vi har de her bottle-free zones. Og det synes vi går rigtig godt i spænd med generelt den grønne agenda, der er på Northside. Som festival så synes vi, at vi har en forpligtelse også i forhold til at være en vigtig spiller i den grønne omstilling og i at være et eksperimentarium for, hvor vi kan komme hen som samfund. Helt konkret her på Northside, der har vi leveret vores egenproducerede vandkøler. Og i de vandkøler, der sidder også et filter, som sørger for, at vandet det smager rigtig godt. Vi glæder os rigtig meget til at se, om vi kan være med til at drive denne her omstilling. Og den adfærdsændring, det også kræver, at man skifter fra vand på plastikflasker til egentlig at gøre noget, der er mere bæredygtigt. Vi vil selvfølgelig klart anbefale, at andre festivaler, andre store events, sport, spejder, hvad det nu kunne være, kommer med på den her udvikling. Det er en god og vigtig udvikling. Det er et sted, vi skal hen som samfund. Så det er egentlig bare om at komme i gang.